Hej med jer. I dag skal jeg lave en lille dansk vlog, fordi jeg har promised min ven, at jeg vil lave en dansk voiceover, men de er mere authentic, fordi jeg vil ikke mange ord. 2 sekunder. I dag skal jeg til min kontor, fordi jeg har et par ting, jeg skal gøre. Fordi det er 1:45 nu, så jeg har mange ting at gøre. Og det regner meget faktisk. Nu vi er klar til at cykle til arbejde. Ja. Jeg kan ikke finde min headphones. Funnel. No. Funnel. Ej, det er så dårligt. Altså. That's a phrase I've learned. Wow. Byen er meget stille og rolig. Vi cykler. Nej. Nu vi er på kontor. Lad os arbejde lidt. Jeg er lidt sent i dag. Jeg kan ikke multitask. Især ikke på dansk. Jeg er faktisk lidt travlt i dag, fordi jeg har en møde med min chef, og jeg har meget admin for det. Hej, vi sidder her på gården og drikker en øl fra Ebeltoft. Det er Nicolina. Hej. Det er meget hyggeligt. Hej, jeg har bestilt 2 pad thai til Carl. Ja. Ellers tak. Mange tak, god aften. Yay! Jeg har købt 2 pad thai. Spændende. Moms, det er det bedste pad thai i København. Hej.